Ja, hej. Her i nat, der havde det regnet ekstremt meget her i skoven i nærheden af Bucuresti i Rumænien. Og her kan jeg så bare se her noget af stien hen til mit telt, altså hvor meget vand der bare er kommet. Og derfor har jeg nu været henne i et byggemarked og så købt den her spade her, fordi at der altså er kommet vand foran teltet, hvor min indgang er, og under teltet, så at altså mit telt jo næsten er blevet til en båd, men det kan vel godt være, at jeg måske kan sejle med mit telt. Jeg har ikke prøvet det, så jeg ved ikke, om det virker, men måske nogle af jer andre har erfaringer med det. Men nu begynder kameraet så at blive tydeligt, men nu bliver det tydeligt igen. Så godt. Men ja, sikkert et mysterium, altså hvor fint jeg kommer over her. Man skal i hvert fald gå her langs ude af kanten for at undgå at få våde fodspor på sin tur. Men når jeg lige er kommet hen til teltet, måske om, jeg ved ikke om det er 2 minutter eller 5 minutter det lige tager, så kan vi lige få set på det telt der med det vand der er. Altså, så meget kan jeg altså ikke drikke, så men hvis jeg havde et vandfilter, så kunne jeg måske godt uden at vandet. Hvad er det? Jeg ved ikke om I kan... Nej, det kan I ikke. Det tror jeg ikke I kan. Jamen, der er bare et lille dyr, men det er for stort til at være en mus. Men jeg tror ikke I kan se det her på kameraet, da det nok er lidt for langt væk. Men det er interessant, at den går samme vej som mig. Prøv at se. Der er vandet her, og så skal jeg simpelthen bare igennem de her grene her. Altså det der virkelig, altså jeg ved ikke helt om hvad man kan kalde det, altså interessant liv jeg har fået her, simpelthen. Men nu her kan I så se det fjerne, selvom det måske lige er lidt mørkt. Hvor meget sne er kommet, det er jo så flot med alt det sne op på grenen. Men her, der er den sti der med alt vandet, jeg lige har gået igennem. Så, ja. Se, det var her. Se, så stopper stien her, ikke? Så er der her, der er der så ikke mere vand. Så godt. Men så er der så bare sne. Men nu er vi i hvert fald næsten hen ved mit telt. Så nu tager vi hen og så ser på sagerne, ikke? Jeg har også en lyserød drikkedunk, jeg fandt gratis et sted. Den drikker jeg ikke lige af, men jeg har den bare som en ekstra ud over den anden, jeg i forvejen drikker af, ikke? Så den kan jeg måske bruge til at få lidt af vandet væk med fra teltet. Men se, nu kan vi se det. Se, sneen den viser så godt, ikke? Der hvor der ikke er hvidt, det er vand. Se, og der er mit telt. Det er bare ikke særlig tydeligt på mit kamera, kan jeg se. Se. Så har jeg simpelthen lige en sø der, og det er lige der hvor jeg skal gå ind og ud af mit telt, ikke? Så flot. Og nu skal I lige se heromme, ikke? Se, der har jeg sådan en spand der, jeg eventuelt kan få lidt vand over i. Se, så har vi heromme på bagsiden til. Der er også noget vand under teltet. Så har jeg min spade her, jeg har lige købt, så jeg prøver at se, om jeg måske på en måde kan få afledt
det vand der er ved mit telt der, og så også så det ikke sker igen. Ja, men her har vi i hvert fald alt det sne her. Det er jo... Ja, men det var så her den 8. januar 2026. Og mine andre videoer på YouTube, de er også fra enten december eller januar indtil videre. Altså december fra 2025, så januar 2026, så videoer der kommer senere i nærmeste fremtid, det er jo så fra 2026, men jeg sætter video, men lige den video der med indretning af teltet, den er så fra november i 2025, men ellers de videoer jeg ellers har lavet, de er kommet på YouTube samme dag som jeg har lavet dem. Men nu vil jeg i hvert fald prøve at få gjort noget ved det vand. Ja. Auf Wiedersehen.